Når vi arbejder med salg, handler det ikke kun om produktet, det handler om hele kunderejsen fra start til slut. Så her tager vi lige den korte version, så du får et solidt fundament at stå på. Det hele, det starter ved åbningen. I mødet med kunden er det vigtigt, at du ikke sover i timen. De første 20 sekunder er ekstremt vigtige. Det er blandt andet nemlig her, kunden vurderer dine 20 første skridt, dine 20 første ord og de 20 øverste centimeter af dit ansigt. Så husk nu for guds skyld at smil til kunden. Langt de fleste kunder laver et overvejelseskøb. Det vil sige, at de ikke er helt sikre på det endnu. Det er vigtigt, at du skaber tryghed og nysgerrighed. Kropssprog det er bare super vigtigt, fordi det fortæller, om kunden er i trygge hænder. Når du så går ind i behovsanalysen, arbejder du med lukkede og åbne spørgsmål. Åbne spørgsmål det er der, hvor du får historien ud af kunden, hvor de lukkede spørgsmål det er, hvor du får fakta fra kunden. Kombiner dem, og vigtigst af alt, så lyt til det, kunden ikke siger. Her kan du også finde købsmotivet. Mange kunder i vores branche ligger ofte som snob eller thrifty. Enten så vil de have en god værdi, eller bare være med på moden og være smarte. Spørg ind til, hvad kunden allerede har undersøgt. Det giver dig et stærkere udgangspunkt. Det er fremvisning af bare argumentation. Når du vil argumentere over for en kunde, er det vigtigt, at du f.eks. bruger EFU-modellen, hvor at du fortæller kunden om egenskaben ved produktet, fordelen ved produktet og hvad kunden får ud af det, altså udbyttet ved produktet. Det er vigtigt, at du kender sortimentet godt nok til at vælge dine argumenter. Det er også her, at kunden begynder for alvor at vurdere dig og produktet. Omgang kommer vi til næste trin, hvor det er imødegåelse af indvendinger. Indvendinger, det er ikke afvisninger. Nemlig sikre sig, at det er en rigtig beslutning, de tager. Vis modellen, indvendinger og svar. Husk, aldrig vis irritation. Der findes forskellige typer indvendinger. Der er noget med noget pris, behov og timing. Men din rolle som rådgiver er at anerkende, afklare og forstå kunden. Det er også her, hvor de vurderer lidt, hvad for en slags rådgiver du er. Når kunden viser købssignal, så går du i afslutningsfasen. Og det er her, hvor du kan bruge nogle af sætninger, som jeg hører at, eller jeg vil anbefale at. Når købet er besluttet, kommer mere salg noget mere naturligt. Og det er fordi, at du har sået frø hele vejen op ad salgstrappen. Det handler ikke om at presse, men om at fuldende en god løsning for kunden. Til sidst kommer eftersalget. Her bygger du loyalitet. Følg op på kunden, spørg ind til oplevelsen og sikre dig, at produktet det virker som det skal. God efterkøbsadfærd skaber nemlig anmeldelser eller gensyn. Og det er sådan, at vi skaber kunder for livet. Tillykke, du har fuldført en salgstræning.